tager glasset. Ej, jeg synes altså, det er en dårlig idé. Det synes jeg altså også. Tag nu bare sammen. Okay, piger, nu gør vi bare det her. Jeg tror på ånden i glasset. Vi hidkalder en god ånd. Tøser, det her, det duer ikke. Det er noget værd fis. Jeg synes, vi skal gå i seng. Ej, lad os lige prøve. Lad os bare gå i seng. Tror du, det virkede det mange i glasset? Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes, det virker lidt sådan noget. Der er nogen, der har fundet på det. Altså, jeg synes, det virker. Nej. Det virkede jo heller ikke rigtigt. For helvede, Victoria. Det var seriøst ikke sjovt. Nej. Det var bare for sjov! Vi er oppe! Vi er ikke sjovt! Hvor er Victoria? Hun er stadig oppe på toilettet. Hun kommer om lidt. Godnat, piger. Godnat. Piger, hvor er Victoria? Er hun ikke på toilettet? Hun har da været væk rimelig længe. Hun tager sikkert pis på os. Jeg har ikke set hende ovenpå i hvert fald. Ej, Alberta, du bløder.